Så laver jeg en lille rundtur i min hybel, som ligger her i Skien, hvor vi er på vej op ad trappen nu. Og så går vi ind i den lille hall, hvor de forskellige hybler ligger side om side. Som et hotel nærmest, og her er døren oppe til nummer 302. Kom indenfor. Her er så entréen. Og der er jo skabe her. Kan lige åbne og skabe. Plads til lidt tøj. Og herinde er der så et badeværelse. Det er rimelig nyrenoveret, så det er vældig fint. Der er jo toilet selvfølgelig, hvor man kan sidde. Og så er der en brugskabine her med en fin dør. Og der er en lille håndbruser her, man kan tage af. Og der er en lidt større bruser heroppe, hvis man hellere vil have det ned ovenfra. Og så her har vi så, her står jeg og kigger mig i spejlet. Og plads til lidt toiletsager på kanten. Det var så det. Så kommer man ind i stuen. Der er også soveværelset. Der er et par senge her. Det bruger jeg så ikke lige. Og så er der så en slags afskærmning med en reol ind til sofa-arrangementet. Og her er der en lille kommode, hvor jeg lige har lidt ting nede i. Ja, og der ligger lidt snavsetøj på gulvet her. Og på sko. Og der er der så et lille skrivebord. Se, jeg har købt en fin lampe. Den fandt jeg nede i en genbrugsbutik til 50 kroner. Den er vældig fin. Den har jeg tænkt mig at tage med hjem til Hollænderdybet. Næh, hvor lyser den fint. Ja, og så er der et fjernsyn. Ja. Og så har jeg lige computeren. Den er ved at uploade nogle road movies, jeg har lavet. Og ja, det er en slags lædersofaer. De er jo iskolde at sidde i. Og så har jeg lånt en hel masse film og bøger på biblioteket. La Catedral del Mar, spansk bog. Og så har vi, ja, der er lige Bob Dylan CD'erne. Og så har vi resterne af min madpakke her. Jeg har spist banan. Og jeg har fået mandler. Og jeg har fået gulerødder. Og her har vi lidt Casino Royale og Marx-brødrene. Og Ibsen blev jo nødt til. Henrik Ibsen, det er en stor helt heroppe i Norge. Mor på hjælpepressen har jeg set forleden dag. Der ligger mit norske lånekort. Og mit kørekort. Og en mobil, som endelig virker. Og her er så computeren. Og det kører sandelig den film der. Den må jeg lige stoppe. Det er lige så spændende, som den kunne være. Og her ligger min fine nye kjole. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at gå mere med den her lige heroppe i Norge, fordi vejret er sådan lige lidt til den kølige side. Og så har vi vinduet ud til. Det var så bare super med den her altan. Det er her jeg bor nærmest. Jeg har jo slæbt topmadrassen ud, og lige får den lidt sammen. Så ligger jeg her og sover om natten. Og her er der de her vinduer, man kan skyde fra, og så man lukker altanen helt ind. Og jeg har købt mig et par stole i Jysk Sengetøjslager med en lille pude til. Sådan der. Så kan jeg sidde her i solen og hygge mig her på min lille altan. Der er dejligt at bo herude. Det løfter lidt på lejligheden, synes jeg, at der er mulighed for at være herude på altanen. Og der er en lille tørstativ. Jeg vasker mine hospitalstrømper hver dag, mine små hvide sokker. Og så har vi køkkenvinduet her. Og så er der lige lidt patienter ind til naboen. Og så sidder jeg her og læser Christian Mørk, De 10 herskere. Den er faktisk udmærket, den bog, og her er min
elskede sudoku og blomster, jeg har købt. Nej, jeg har ikke købt, jeg har plukket dem nede i vejkanten. Jeg har sågar taget en lille lampe med herude. Og her er lidt turistbrosyre, jeg har fået. Men det er jo helt håbløst. For det er jo sådan, at der er ikke så mange busser, der går i weekenden, så det er lidt svært at komme på udflugt. Det er sådan set det. Den anden var lige køkkenet, tror jeg. En lille altanlampe. Så her har vi stuen set fra altanen, og så går vi ind i køkkenet. Her. Ja, der er lige en tekop her. Der er jeg lige ved at trække færdig. Jeg har lige taget lidt kemo-te og oolong-te med hjemmefra, så jeg er sikker på, at jeg kan få min daglige kop. Ja, her er lidt mandler, og de var sådan rimelig billige, og rosiner, og lidt kiks, jeg kan hygge mig med. Og så er der Lano håndskum, det er jo et hit. Det kan være, jeg skal lidt med hjem til Nina, hun var meget glad for det lille køkkenbord, og her er lidt kartofler og lidt blomkål fra i går, jeg skal varme op. Og inde i køleskabet, der står lidt torsk, jeg også lavet her. Og lidt affaldssortering her. Og vinduet ud mod altanen og længere ud til. Ja, det var faktisk hele den lejlighed. Den er ikke så stor, men den er fin nok. Og jeg har i virkeligheden kun brug for. Det er en god altan. Det er lige noget for mig at bo herude. Så ja, sådan er det. Ej, hvor ser det hyggeligt ud. Men det er jo lidt ensomt, når man sådan bor her helt alene, men så må man jo lave sig lidt tilbage.